Vi har stegt en andebryst her på panden, og til den and vil jeg gerne servere en andeskysovs, hvor jeg bruger lidt løg og lidt rødvin og noget ande fong, som jeg har kogt på nogle andevinger og nogle hals og nogle skrov, hvor jeg bruger andeskroven af, og så har kommet noget væske på, noget vand på, ikke? Og så har det kogt et stykke tid, hvor jeg så får noget smag ud af det. Jeg vil krydre det med salt og peber, og så vil jeg jævne sovsen med en melblanding, der består af vand og mel. Men først vil jeg lige tage panden her, og tænder for den og varmer lidt op. Og så det fedt, der er på panden, der vil jeg hælde noget af det væk, fordi for også for at lave en så fedtfattig sovs som muligt. Så jeg hælder en lille smule af andet fedt fra. Og ikke selve den glas, der var i bunden af panden. Så vil jeg tilsætte de der hakket løg. Og det er sådan en lille løg, jeg har hakket her. Og de skal lige stå og svitse en lille smule på panden. Carl, nu nævnte du en glase. Hvad er det? Det er den, der sætter sig i bunden af panden, når man steger et stykke kød. Så trækker der noget kødsaft ud, og det sætter sig fast på bunden af panden som sådan et brun lag. Det må endelig ikke blive brun, fordi, eller blive sort. Hvis det bliver sort, så kommer det til at smage bittert og brændt. Så det skal stadigvæk være brunt, når man bruger det. Så vi skal bare lige have ganske få minutter her, så er de klar til det. Og de trækker også noget af den der glas, vi kan se, de bliver brunløgne, og det er simpelthen fordi, at der er noget farvestof i den glas der, som gør skyen brun. Og du siger, også, at hvis man putter rødvin på for tidligt, så bliver det bitter? Nej, så vil den ikke, så vil løgnen komme til at virke rå stadigvæk. Jeg vil godt have dem, så de bliver bløde. Så tager jeg og tilsætter cirka en deciliter rødvin. Nu lader jeg lige rødvin stå og koge en lille smule ned, sådan at det bliver kogt ned til cirka omkring en tredjedel af den mængde, jeg har tilsat. Og det er også det, man kalder at reducere? Ja, og det gør jeg, fordi at hvis man bare tilsætter rødvin til en sovs, og den ikke får det at koge ned, så smager det for mig af rødvin, smager for det den gode smag af rødvin. Det kan man godt gøre samtidig med, at man har hældt skyen på os, som på den måde lave det i samme tempo. Hvor meget sky var der på det? Der var cirka 2 dl. Og nu skal det så bare lige koge igennem. Jeg vil lige prøve at smage på det og se, hvordan det smager nu inden jeg jævner det. Smager udmærket. Smager lidt af and. Det var jo heldigt. Og lidt rødvin. Meljævningen her har jeg taget noget almindelig hvedemel og noget koldt vand og piske sammen med et piskeris. Og så har jeg kørt det igennem et trådsigte for at være sikker på, at jeg får klumperne væk, så det ikke lige pludselig ligger melklumper nede i sovsen. Man kan også bruge en ganske almindelig melryster til det. Her skal jeg røre samtidig med, at jeg rører det her ud i. Jeg skal ikke mere i, kan jeg se her. Man kan se, at det får sådan en rødlig kulør, og det er jo på grund af rødvinen. Jeg kan godt lige få lidt peber, kan jeg mærke. Og lige en anden til salt. Og det, der sætter fokus eller prikken over i her i den her sovs, det er simpelthen, hvor god er den andefong, man har lavet. Jo bedre den er, jo mere den smager, jo bedre bliver sovsen her. Smager lige sidste gang, så er jeg sikker på, at den har sådan en tilpas lind struktur. Og så vil jeg hælde den op til servering. Og velbekomme.